så har vi kørt en lille times tid fra Knysna her til Birds of Eden. Det er et bird sanctuary. Så nu vil vi ind og se, om vi kan finde nogle flotte afrikanske eksotiske fugle. En hyggelig start, sådan en indgangsallé med bambus og træer og palmer og sådan noget. Godt. Wow. Nu er vi kommet indenfor. Vi har fået købt billetter. Og det er et ret imponerende sted, lige det man træder ind. Det her er faktisk verdens største, hvad hedder sådan noget, frit flyvende dome areal til fugle. Det er 2.000 hektar stort. Det er op til 35 meter højt, og her har de 200 arter og over 3.500 fugle. Og det skulle efter sigende være en fotografs paradis. Som er her, de kommer fra fangenskab, og nogle af dem har fået stækket deres vinger, så de ikke kan flyve. Det er en blanding af både afrikanske og eksotiske fugle. Og der kommer en lille hyggelig ting. Oh. Undskyld, men jeg blev lige pistet her. Super cute. Super fedt. Hvis det er en fugle på mig. Ja. Vil du have den af? Nej, den vil gerne sidde. Hello. Jeg må ikke røre dig. Jeg må ikke røre dig. Altså, herinde må vi faktisk ikke røre fuglene. Men de må godt røre dig. Vi må ikke klappe dem. Vi må ikke fodre dem. Vi må ingenting. Men det er jo dyr, der har været i fangenskab, så nogle af dem er faktisk så tamme, så de kommer flyvende her. No. Jeg er altså ikke mad. Jeg har ikke noget mad. Find din egen mad. Åh, den ser sur ud. Ja, den ser faktisk lidt sur ud. Jeg kom for tæt på den. Vi prøver at komme lidt videre. Jeg har stadig papegøjepeter her på skulderen. Her vil ikke rigtig af. Og Grumpy Grete hernede. Hun fundet sig en gren. Har fundet sig en gren. Det er meget hyggeligt herinde. Og du har en stor flok af de der vætter. Ja. Altså, hvem siger, at jeg ikke kan få venner? Disney-prinsesse. Det er da meget hyggeligt. Sådan videre de 20 små røde et eller andet. Og min egen papegøjepeter her. Ui. Det måtte jo ske, at vi hernede under alle de her utrolig smukke fugle lige fik fik samlet os en lille gaveregn. Så, sådan er det jo. Så er det godt, at vi snart kan få vasket den. Er der mere? Vent om. Tag lige en rundtur. Du har stået op af noget grønt her, kan jeg se. Ja, det var dig. Yeah. Det var dig, der gjorde det. Og så griner den bare. Ja. Er du en ven? Vil du også gerne scratches? Du vil også scratches. Nå. Man må virkelig ikke det her. Men når de selv lige kommer og bukker nakken. Altså. Og ham her, han har ikke forladt mig endnu. Man kan virkelig godt se, at det er kæledyr. Du er så fin. Ja, du er så fin. Nej.
Ja, hvad sker der? Jeg ved det heller ikke. Jeg ved det ikke. Ja. Klemmer, klemmer. Området er som sagt på over 2.000 hektar, og altså, hvor end man kigger hen, så er der bare fugle. Den ene mere farverig end den anden. Ligesom at gå ind i en nationalpark, der er sådan fine boardwalks, der er store høje træer, og selvom at masterne er de der 35 meter høje, så er det ligesom om, at man går ned, og der er vand, og der er flod og vandfald og sådan noget. Så det føles endnu højere og endnu dybere og endnu større. Prøv lige at se den, der går lige der. Øj, den er flot. Jamen, det er det, jeg mener. Altså, det er jo for sindssygt. Jeg går stadig rundt med ham her, men Kenneth har faktisk en forklaring på det nu. Lige i virkeligheden, så har vi købt de opgraderede pro-luxus deluxe-billetter, hvor man bliver accompanied med en exotic bird. Så får man selskab af sådan en. Hvad siger du? Ja, okay. Jeg tror ikke, der er sådan nogle billetter, men det er meget hyggeligt det her. Vi har simpelthen prøvet at tilbyde, at han kunne komme over for andre gæster. No. Eller græne. Det er kun Christina, der dur. Jeg er faktisk lidt jaloux. Så fandt papegøjepater en ny ven, og han gik helt frivillig. Yeah. Vi har prøvet så mange gange med flere forskellige mennesker, og træer og græne. Og fodringsbrædder. Og så kommer der den her venlige dame. Og så kravler han bare over på hende. Det er jo fantastisk. Men vi er faktisk også ved at være færdige nu, tror jeg. Så det passede jo perfekt. Jeg savner ham. Nå. Det er dig, der siger sådan. Det er en sort-hvid. Sort-hvid, Sasha. Det er så mega sejt det her. Vi elsker fugle. Og vi elsker specielt eksotiske og afrikanske fugle. Vi har faktisk prøvet at komme ud i en halv time. Men jeg var lidt sådan, vi kan ikke være herinde uden at se en sarsu. Så vi har lige stået her ved udgangen og ventet i 20 minutters tid på at se sarsu. Og I kender jo nok Sasu fra Løvernes Konge. Altså, ham måtte vi jo se, ikke også? Men jeg tror faktisk, at vi har været herinde. Ej, der er bare et papegøjer over det hele nu. Fokus. Vi har været herinde i 2 timer. Det er nok ikke helt normalt, tror vi. Men sådan er det jo. Men vi har faktisk købt sådan en kombi-bullet. Birds of Eden. Og Yukani Sanctuary, så vi skal ud og se kattedyr. Så jeg tror, vi bliver nødt til at slutte Birds of Eden af. Desværre. Så lad os komme over til Yukani. For at komme over til Yukani Sanctuary, så skal vi lige køre et lille stykke. Det er kun Birds of Eden og Monkeyland, der ligger lige ved siden af hinanden her. Der er cirka 7 km, så kort kørsel. Så vi er ankommet til Yukani
Animal Sanctuary. Vi ved ikke helt, hvordan det her fungerer. Om det er noget, hvor vi selv skal gå rundt, eller om vi skal køre, eller et eller andet. Men herovre, der er i hvert fald reception, og vi har fået et stempel på vores billet. Så nu må vi se. Det lyder som om, det er en safari. Mm. Fordi vores turguide møder os om et kvarter, ja. Og vi fik en pæn seddel, at vi lige kunne få 10% discount på en kaffe. Og den kan godt medbringes, så det vil han selvfølgelig gerne lige ind og have. My name is Elvis, and I'm going to be your tour guide for today. Yeah? Chukani is a sanctuary to all animals in here. We've designed beautiful enclosures to give them the freedom of choice. Selve turen, det er en god tur igennem parken med vores guide, han hedder Elvis, og cirka en time. Wow! Here in Africa, we don't have any tigers. You see, today it's a good weather for all of them. De her to tiger, vi lige har set, de er blevet reddet fra en zoologisk have i Port Elizabeth, hvor de ikke havde plads til dem længere. Og de er virkelig imponerende at være tæt på så stort et dyr. That's her friend leaf. What is it? Shopping. Havde du lige en snak med en tiger? Ja, kæmpe poter. Hvis ikke der havde været elregn, så kunne de her tiger sagtens springe op, kravle herop. Ingen problem. Puma, mountain lion, Yukon, Florida panther, same cat. Det var en rigtig fin tur. Vi er kommet ud igen nu. Vores guide, han snakkede løs. Ja, meget vidende. Ja, det må man sige. Vi spurgte ret ofte ind til, hvorfor har I lige fået de her tiger, eller hvorfor har I lige fået dem her? Og ja. Det var reddet dyr fra zoologiske haver, der lukkede. Ja. Det var fra andre sanctuaries, der ikke havde plads til dem. Det var fra et dyr, der var blevet fanget i fælder. Ja. Der var en springbok, der havde mistet ben, der var en karakal, der havde mistet øje osv. Ja. Virkelig fint sted. Ja. Altså, ja. Og det er jo fascinerende at stå ved siden af sådan en kæmpe... Sibirisk tiger. Ja, det er jo vildt. På 350 kilo. Ja. Ja, det var lidt sejt. Jeg tror egentlig bare, at... Vildt fed dobbelt oplevelse. Og vi glemte jo lige at sige mange tak, fordi I så med. Tak fordi I så med. Ja, og vi vil blive rigtig glade, hvis I lige vil give et like. Og hvis ikke du abonnerer allerede, så gør os lige det. Så bliver alle så glade. Ja. Glæder os til at vise jer mere om Sydafrika. Sydafrika, ja. Glæder mig selvfølgelig til at se nogle flere vilde dyr. Det her, det var en meget fed sådan lille springbræt ud i rigtig, rigtig safari løve. Dyr. Dyr. Ja. Tak fordi I så med.